Jamen, velkommen tilbage. Vi skal denne gang se på Outlook, og Outlook er delt op i to områder, hvor vi skal starte med at se lidt på den generelle opbygning af Outlook, og så vil vi kaste os lidt ned over de forskellige e-mail-håndtering, og i del 2 vil du så kunne se mere om kalender og planlægningsværktøjet. Men lad os kaste os over det. Jeg har åbnet min Outlook, og hvis du er i tvivl om, hvordan du får installeret Outlook, jamen så se på min video, som jeg henviser til heroppe i hjørnet. Hvis vi lige kigger på Outlook, så kan vi også se, at den version af menuen, jeg har heroppe, den er meget sammenpresset. Men igen, ligesom inde i Word, så kan jeg herude vise enten et forenklet bånd eller et klassisk bånd. Så nu kan jeg se, at det var det gode gamle bånd, det klassiske bånd og det forenklede bånd til sådan derude. Jeg kan bedst lide den klassiske, men smag og behag. Og så kan jeg så vælge at sige, vis altid båndet, ligesom jeg havde i Outlook, eller vis kun fanerne, så har jeg kun dem deroppe. Og for at få adgang til dem igen, skal jeg bare klikke et eller andet sted, så jeg får menuen, og så siger jeg, vis altid fanerne. Det er den måde, jeg godt kan lide at have det til at fungere på. Jamen i filer har vi ikke rigtig noget, vi skal bruge til noget sådan særligt, først når vi kommer ned og snakker out of office beskeder, men herinde kan jeg se, hvad det er for en konto, jeg har. Jeg kan også se lidt om, hvor meget plads jeg har brugt og forskellige andre ting. Men typisk så vil du ikke bruge filer-menuen særlig meget. Derimod menuen hjem, den skal vi bruge en del. Det er her, vi kan lave en ny mail, men vi kan altså også lave flere andre nye elementer. Det kunne være en chat, det kunne være en aftale, det kunne være et møde, det kunne være en gruppe, en kontakt, en opgave, et Teams-møde eller forskellige andre ting. Og så har jeg noget TeamViewer installeret, og det har du sikkert ikke. Så den knap her har du ikke på din. Men det gør ikke noget. Det kan også være, at du ikke har knappen herovre, der hedder deltage i Teams, fordi det ikke er på din. Det kan de her hurtige trin herovre, jamen der kan det være, at du kun har nogle ganske få, fordi jeg har været ved at tilpasse mine hurtige trin, så jeg kan gøre brug af dem i det, jeg har brug for. Det er heller ikke sikkert, at du har sendt til OneNote. Det kræver, at OneNote er installeret. Så på den måde er der nogle ting, der måske er en lille smule forskellige. Send og modtag. Her kan jeg gennemsvinge en send og modtag funktion, hvor jeg tvinger den til at sende og modtage. Og det vil jeg kunne se hernede i bunden hernede, hvad status rent faktisk er. Her står der så, at jeg har forbindelse til Exchange, og det er fordi den mailkonto, jeg rent faktisk bruger her, det er en Exchange-konto. Når jeg kigger på mine mapper, så kan jeg også lave nogle nye mapper herude i min mappestruktur. Typisk så vil jeg gøre dem på en anden måde end det her. Jeg kan også få vist min indhold, og der kunne det endda være, at man havde sin læserude i, og hvor jeg nu har valgt en mail, og så får jeg faktisk vist indholdet. Men nu har den her faktisk med vulnerabilities at gøre, altså nogle sårbarheder i forskellige systemer. Og personligt, så synes jeg, at det her det er en kæmpe sårbarhed, at jeg slår min læserude til, fordi det betyder også, at min mail automatisk bliver åbnet for at kan blive vist i læseruden. Så et godt råd herfra, slå læseruden fra, så den er deaktiveret. Så har jeg min mapperude, det er altså den, jeg har herovre i venstre side, den kan enten være normalt, den kan være minimeret, eller også så kan den være deaktiveret. Og så kan jeg have mine favoritter nede i bunden. Der var den. Så jeg kan få dem med også. Men min mapperude, den har jeg på normal, så jeg har alle mine mapper. For jeg har en masse mapper derude, jeg skal bruge til noget. Hvordan kan vi rent faktisk så lave en ny mail? Jo, vi klikker simpelthen blot på ny mail, og så skal vi fortælle den, hvem den er til. Det kan være, at den er til peter@post.dk. Og der kommer så også her og siger, jamen skal den ikke sendes til peter@post.dk? Jo tak, det skal den. Jeg kan her se, at fordi jeg har flere konti installeret, så kan jeg vælge flere forskellige mailadresser, jeg kan sende fra. Det vil man normalt ikke have. Hvis jeg sender mailen her til flere personer,
Jamen, så skal jeg til at passe en lille bit smule på. Fordi hvis jeg nu sender den til 100 personer, og jeg skriver alle sammen her i tilfældet, jamen så vil de 100 personer kunne se, at jeg har sendt den her mail til de 99 andre. Det her er jo som sådan nødvendigvis ikke noget forkert i. Problemet, det opstår, hvis en af de her 100 personer får virus på sin computer, ja, så pløjer den mails igennem, og så tager den alle dem, den kan finde, og den kigger dermed først op i tilfældet. Er jeg derimod interesseret i at sige, jamen jeg vil faktisk godt have sendt den her til de her 100 personer, jamen så flytter jeg lige min modtager ned i mit BCC-felt. BCC, det står for Blind Carbon Copy. Altså en blind karbonkopi. Ja, i gode gamle dage, der havde man sådan et stykke karbonpapir, hvor man kunne skrive igennem. Det er det menes med det. Hvis den ikke lige skulle være der, så kan det være nødvendigt at lige at bladre menuerne igennem heroppe for at finde den. Og nu er den jo slået til, så jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor det er, at den er henne. Der var den under indstillinger, og så BCC. Der var du. Det betyder også, at hvis jeg vil sende den her nu, så får jeg en fejl. For jeg har jo ikke nogen i tilfældet. Så der skriver jeg simpelthen lige min egen mailadresse. Så får jeg en enkelt mail fra mig selv til mig selv. Og det vil du måske ikke. Nej, men det er så prisen, du må betale for at kan sende en mail til 100, uden at der er nogen af dem, der kan se, at den er sendt til hinanden. Jeg skal selvfølgelig også give den et emne. Test mail. Hej. Dette er en testmail. Nu fjerner jeg lige ham der Peter Post, fordi ellers så bliver det der noget det her. Så har jeg mulighed for heroppe at vedhæfte nogle filer til min mail. Og jeg viser den faktisk nogle af de filer, jeg lige har brugt for nylig. Det er ret lækkert. Så har den signatur, og dem kommer vi altså lige tilbage til lige om et øjeblik. Igen så har jeg en af de knapper, der er her på min, men ikke nødvendigvis på din, fordi jeg har installeret Adobe Acrobat. Der er nogle opfølgningsknapper, dem kan jeg ikke bruge til noget, det giver ikke så meget mening her. Men jeg kan også vælge at indsætte. Jeg kan indsætte en vedhæftet fil, og det er typisk den, jeg bruger. Men derudover så kan jeg lave nogle forskellige tabeller og typografier og sådan noget, og det skal jeg passe rigtig meget på med. For det er altså ikke alle, der vil kunne se det. Det er det samme med tegning. Jeg vil ikke bruge det. Det er simpelthen for usikkert. Indstillinger. Ja, der kan jeg faktisk vælge at kryptere og signere min mail. Det vil sige, krypteringen, ja, det kræver, at jeg kender modtageren, og jeg har oprettet dem i et adressekartotek, og så kan jeg kryptere forbindelsen mellem de her to. Personligt så er det noget, jeg bruger, hvis jeg skal sende noget til kommunen. Jamen så krypterer jeg mailen med deres offentlige signatur og min egen NemID-signatur. Og nej, den er så ikke lige gået over til mit ID endnu. Det var ret smart faktisk. Åndssvagt. Men pyt nu med det. Så er der noget, jeg kan anmode om en kvittering for modtagelse, og jeg kan anmode om en kvittering for læsning. Personligt synes jeg ikke, det er noget værd. Hvis jeg anmoder om en kvittering for læsning, hvad betyder det så? Jo, lad os prøve at se. Nu sender vi mailen til mig selv, og jeg har vinget af. Anmod om kvittering for læsning. Så nu får jeg den sendt, og den blev sendt ud, og den kom der. Når jeg åbner den, ja, så kommer den med beskeden her og siger, at ham Kasper der, han har anmodet om at få en kvittering for læsning, når meddelelsen er læst. Vil du sende en kvittering? Så her får jeg altså som modtager spørgsmålet. Nej, det skal han ikke vide. Og så læser jeg mailen alligevel. Men afsenderen vil ikke få information om, at jeg har læst den. Lidt spøjs ting, så derfor synes jeg ikke, den er ret meget værd. Det var det samme, vi tager lige bare lige at lave en test og en test. Hvis vi kigger på indstillinger, så har vi den der anmod om kvittering for modtagelse. Den giver nemlig heller ikke ret meget mening. Nu sender vi den afsted, og vi opdaterer lige.
Og så får jeg at vide, at nu er den her. Så får jeg at vide en besked fra noget Outlook. Og den siger så, at meddelelsen er leveret til følgende modtager. Det er ikke altid, jeg får så pæn en besked. Det er meget, meget forskelligt. Så nej, den kan jeg faktisk heller ikke rigtig bruge til noget. Og der var min mail så. Ja, og der kom jeg lige til at bruge en tastaturgenvej, for det gør jeg rigtig tit. Kontroltasten og så Q, så markerer jeg min mail som værende læst. Og delete for at slette en af dem. Så vi finder lige en ny mail igen. Hvad havde vi ellers af knapper under indstillinger? Det var egentlig det. Det man godt kan gøre, det er, at man kan udskyde leveringen. Altså det kan være, at jeg sidder og laver en mail om aftenen, og så vil jeg egentlig faktisk først have, at den bliver sendt næste morgen. Så kan jeg udskyde leveringen her og sige, men hvornår vil du sende den? Jamen jeg vil godt sende den i morgen, det vil sige den 25. klokken 8:00. Sådan. Så bliver den først sendt i morgen klokken 8, når jeg trykker på send. Jeg har min formatering af min tekst. Der skal jeg altså lige passe på herover. Der kan jeg se, hvilket format jeg rent faktisk sender min mail i. Lige nu er det en HTML, altså hvad der svarer til et hjemmesideformat. Jeg kan også lave den om til helt almindelig tekst, eller RTF-tekst, som vi blandt andet bruger i Word. For at så mange som muligt kan læse dine mails, vil jeg anbefale, at du bruger almindelig tekst. Der er flere og flere, der understøtter HTML. Ja, og det er faktisk det, vi har af muligheder, når vi sådan lige kigger på selve mailen. Men vi snakker også om signaturer. Og her kan jeg se, at jeg har signaturer. Og lad os prøve at klikke på den. Jeg kan se, at der er lavet en signatur her i forvejen. Og her kan jeg så se min signatur, som jeg har valgt at bruge. Jeg kan oprette en ny signatur og kalde den Kasper Standard. Sådan. Og hernede, ja, så vil jeg rent faktisk kunne skrive min tekst. Så det jeg skriver venlig hilsen Kasper Sanderhoff. Og det der kunne jeg da godt tænke mig, det der venlig hilsen, det skal lige stå med fed. Vejnavn nummer 3, 7700 Hanstholm. Sådan. Jeg kan også se heroppe, at jeg har mulighed for at ændre i skriftstørrelsen på det, jeg har. Jeg kan vælge kursiv, jeg kan vælge, at det skal være understregning. Jeg kan centrere det og højrestille det og forskellige andre ting. Heroppe kan jeg også fortælle, at den signatur, jeg lige har lavet, den skal bruges på den mailkonto. Og når jeg sender nogle nye beskeder, så skal den som standard bruge den signatur, jeg lige har lavet. Når jeg så svarer eller videresender, hvilken signatur skal den så bruge? Her står der så, at den skal bruge ingen. Nå, men nu fik jeg lavet mig en signatur. Det er ikke det kønneste, men det er der. Man kan blive fristet til at lave personligt brevpapir. Og jeg siger, at man kan blive fristet til det, fordi det kan se vældig fantastisk ud. Hvis vi kigger på, hvad har vi? Kompas. Sådan der for eksempel. Problemet med alle de her fine, det er, at det kræver noget af modtageren, for at man kan læse den. Så min optik, lad være. Godt. Jeg har valgt den her. Og hvis jeg så hopper tilbage en gang og siger, nej, jeg vil ikke gemme mine ændringer. Vi vælger en ny mail. Ja, nu har den så rent faktisk valgt min signatur. Men hvis jeg nu gerne vil vælge en anden signatur, så højreklikker jeg simpelthen blot ned i teksten og vælger den anden signatur, jeg gerne vil gøre brug af. Så på den måde kan vi se lidt omkring signatur. Godt. Lad os kigge på det næste emne, som er
automatisk svar. Også det, man i gamle dage kaldte out-of-office beskeder. Når vi aktiverer den, så er den lavet sådan, at man kan lave det enten i min organisation eller uden for min organisation. Så her starter jeg med at sige, at du skal sende et autosvar. Og hvis det kun er i en bestemt periode, kan jeg markere her og sige, at det er kun den her periode. Jeg plejer ikke at bruge det på den måde, fordi jeg slår det selv til og fra, lige inden jeg går på ferie. Så hernede kan jeg så sende en besked til den, der har sendt mig et brev eller en mail, og som er i min egen organisation, altså har en mailadresse, der hedder også et eller andet @sandhof.dk, eller hvad det nu er i jeres situation. Det her er specifikt for Outlook og Exchange. Hvis du har en Gmail eller noget andet, så er principperne er nogenlunde det samme, men opbygningen er anderledes. Så her kunne jeg lave en out-of-office besked, der hedder: hej, jeg holder ferie og læser din mail, når jeg kommer tilbage. Venlig hilsen, Kasper Sanderhoff. Okay, men den her, den vil jeg faktisk også godt bruge til dem uden for min organisation. Så jeg markerer lige det hele, og så lavede jeg tastaturgenvejen Ctrl+C. Og nu går jeg så over i uden for min organisation og siger Ctrl+V. Og her står der så, vil jeg så sende den til personer uden for min organisation? Ja, det vil jeg gerne. Skal det så kun være dem, jeg har der mailadresserne på? Eller skal det være alle sammen? Så der kan jeg altså vælge forskel også. Når jeg så siger, det jeg så også kan gøre, det er, at jeg kan lave forskellige regler omkring autosvar. Så jeg kan tilføje en ny regel, for eksempel at sige, hvis den kommer lige nøjagtigt fra den der, så skal du videresende den til en anden en. Men nej, de har jo fået besked om, at jeg vil svare, når jeg kommer tilbage. Når jeg så sætter den her på og siger OK til den, så kan jeg også se heroppe, at den skriver, at der er en autosvar på. Så den slår jeg lige fra, så jeg ikke risikerer, at der er nogen, der får beskeder på det igen. Ja, så det var Outlook, den første del, og i den næste del, ja, der skal vi se specifikt omkring kalender, hvordan det rent faktisk bruges. Men mange tak, fordi du så med så lang tid.